jeg vidste ikke, jeg havde det i mig, at jeg kunne komme så langt ud. Men jeg var så frustreret, at jeg stod længere, så sidst så jeg sådan, så fuck dig det! Og det sekund, jeg slap flasken, tænker jeg har tabt den der diskussion. Medmindre vi er i gang med at diskutere, om flasker kan gå i stykker. Det er det eneste sted, hvor det er det vindende argument at smadre en flaske ind i en væg. Sådan, kunne kan de så gå i stykker? Fucking told you, bitch! Skal jeg finde en flaske mere, eller hvad? Alle flasker kan gå i stykker. Mokai! Breezer! Okay, nok ikke kok, jo. Men ellers... Fuck dig.